Frederik, en sejr i dag og en forlængelse forleden dag. Hvilken uge har det her været for dig? Jamen, det har været en af de bedre. Helt klart. En sejr er altid dejligt, men at forlænge med en klub som AGF, hvor jeg har det utroligt godt, det betyder meget for mig. Ja, så jeg er utrolig glad, og jeg er glad for at være her. Og ligesom den tillid, jeg har fået, den vil jeg gerne betale tilbage og med gode præcisioner. Nu har jeg 4,5 år til at bevise, at det var en rigtig beslutning, de gjorde, så det er jeg glad for. Og det sjoveste for dig er sikkert at bevise sig inde på banen, og nu har du været ude i et par kampe på grund af en lille skade. Ja. Hvordan var det at være tilbage? Det var dejligt. Det var en grim kamp, men sådan er det mod Horsens. De er gode til det, de er gode til, og banen og december, så det er klart, det bliver ikke verdens kønste. Og ja, lidt ærgerlig over at begå et straffe, som jeg føler, at jeg ikke lige helt har stor skyld i, men dømt er dømt, og jeg håbede, jeg kunne gøre det godt igen, og glad for at lave en assist til Kevin, som sagt sådan ind. Og, så det var dejligt at gå herfra med 2-1, i stedet for at spille et uheldigt hovedhold. Du mestrer jo begge dele, både at spille med fødderne og også op i luften. Hvilken type kamp kan du bedst lide at spille? Det her, det var jo meget en forsvarskamp. Jamen, jeg er sgu lidt ligeglad, hvilken kamp det er. Det er klart, det er også fedt at have sådan nogle kampe, hvor der er en masse dueller, men det er klart, at jeg vil gerne have bolden lidt ned på jorden. Jeg vil gerne have bolden lidt ned på jorden, det kan jeg sgu også godt lide. Men det gælder om at kunne mestre begge ting, og det føler jeg, at jeg kan. Og vi møder allerede Horsens her igen om få dage. En anden kamp forhåbentlig i Aarhus, hvor det er, vi kan få bolden lidt mere ned på jorden. Hvad håber du, der kommer til at ske i den kamp? Det er en anden kamp, fordi det er pokal. Ja, det er en anden kamp. Der er andet græs her i Aarhus, så der kan vi spille fodbold. Men det er klart, det har lidt sin egen liv, sådan en pokalkamp, og det skal vi også kunne håndtere, og det bliver afgjort over en kamp. Så det skal vi være klar på, og vi skal kigge lidt video på den her kamp i hvert fald, og så ved vi også godt, at vi kan gøre det bedre. Så vi glæder os helt vildt til at komme tilbage til Aarhus.